Hej og hjertelig velkommen til min julekalender her. De her decemberdage op til jul, hvor jeg laver seksologisk julekalender, svarer på en masse spørgsmål fra de unge af. Og selvom man er gammel, så må man også godt høre med. Og selvom man ikke har en fløjtende fis forstand på det, så må man rigtig gerne høre med. Men jeg hedder i øvrigt Lea Felgenhauer, og jeg er seksolog. Og nu trækker jeg et spørgsmål i dag. Hvor er det altså bare spændende med alle de her gode spørgsmål her. Jeg skulle lige flytte nogle af de gamle. Jeg har sådan, hvor det er de gamle, og så har jeg, hvor jeg skal trække dem der sådan, så jeg har styr på det. Lad os se, hvad der står. Hvad skal man gøre, hvis man har klamydia? Du skal i hvert fald starte med at gå til din læge. Det er meget vigtigt. Og så vil lægen guide dig videre på, hvad du skal. Jeg tror nok, det er, hvis jeg ikke tager meget fejl, så er det nok piller. Man tager en gang, og så går der en uge eller 14 dage, så tager man en pille til. Men gå altid til en læge, altså hvis du er bekymret. Det var mit svar for i dag, så vi ses i morgen. Hej hej!